Endelig er jeg nået til det tidspunkt på mit liv, at jeg biller noget på en sauce. Det var nice. Hej alle sammen og velkommen. I dag skal jeg fucking bille noget brun sauce. Altså jeg har billet noget brun sauce før, Men skål. Det er så godt, fordi jeg lige spist. Så jeg bare sikkert nej. Okay, det sidste, der er sådan et stykke tilbage. Fucking legende, det er.